Justin herover. Hvad hedder det? Justin. Justin. Der jo. Det er mere den her stemme. Og træk den her lige på hovedet. 1, 2, 3. Nu! Løb! Ikke i hovedet! Der kommer nogle tilfældigt. Ja, det er kaskaden på dem. Det er lidt godt. Jeg tror, øen skal godt nu. Skål. Tillykke. Ja. Det var bare kørt dig. Eller, hvad fanden han hedder? Justin. Free condom. Woo! Har flere? Nej.